Sneglen og rosenhækken. Rundt om haven var et gærde af nødebuske, og udenfor var mark og eng med køer og får. Men midt i haven stod en blomstrende rosenhæk. Under den sad en snegl. Den havde meget i sig. Den havde sig selv. Vent til min tid kommer, sagde den. Jeg skal udrette noget mere, end at sætte roser, end at bære nødder, eller give mælk som køer og får. Jeg venter gået med meget af den, sagde rosenhækken. Tør jeg spørge, når kommer det? Jeg giver mig tid, sagde sneglen. De har nu så meget hastværk. Det spænder ikke forventningerne. Næste år lå sneglen omtrent på samme sted i solskinnet under rosentræet, der satte knop og udfoldede roser. Altid friske, altid nye. Og sneglen krøb halvt frem, strakte ud følehornene og tog dem til sig igen. Alt ser ud som i fjor. Der er ingen fremgang sket. Rosentræet bliver ved roserne. Videre kommer det ikke. Sommeren gik. Efteråret gik. Rosentræet havde stadig blomster og knopper, lige til sneen faldt. Vejret blev råt og vådt. Rosentræet bøjede sig mod jorden. Sneglen krøb i jorden. Nu begyndte et nyt år, og roserne kom frem, og sneglen kom frem. Nu er de en gammel rosenstok, sagde den. De må snart til at gå ud. De har givet verden alt, hvad de har haft i dem. Om det betød noget, at spørgsmål jeg ikke havde tid til at tænke over. Men det er da tydeligt. De har ikke gjort det mindste for deres indre udvikling. Der var ellers kommet noget andet frem af dem. Kan de forsvare det? De gør nu snart op i bare pind. Kan de forstå, hvad jeg siger? De forskrækker mig, sagde rosenhækken. Det har jeg aldrig tænkt over. Nej, de har nok aldrig givet meget af med at tænke. Har de nogensinde gjort rede for dem selv? Hvorfor de blomstrede, og hvorledes de gik til med at blomstre? Hvorledes, og ikke anderledes? Nej, sagde rosenhækken. Jeg blomstrede i glæde, for jeg kunne ikke andet. Solen var så varm, luften så forfriskende. Jeg drak en klar duk og en stærke regn. Jeg åndede. Jeg levede. Der kom fra jorden en kraft op i mig. Der kom kraft fra oven. Jeg fornam en lykke. Altid ny. Altid stor. Og derfor måtte jeg altid blomstre. Det var mit liv. Jeg kunne ikke andet. De har ført et meget mageligt liv, sagde sneglen. Til visse. Alt blev givet mig, sagde rosenhækken. Men dem blev endnu mere givet. De er en af disse tænkende, dybsindige naturer. En af de højt begavede, der forbavser verden. Det er aldeles ikke i sinde, sagde sneglen. Verden kommer ikke mig ved. Hvad har jeg med verden at gøre? Jeg har nok med mig selv, og nok i mig selv. Men skulle vi ikke alle her på jorden give vores bedste del til de andre? Bringe, hvad vi kunne. Ja, jeg har kun givet roser. Men de som fik så meget, hvad gav de verden? Hvad giver de den? Hvad jeg gav? Hvad jeg giver? Jeg spytter af den. Den duer ikke. Den kommer ikke mig ved. Sæt de roser. De kan ikke drive det videre. Lad hasselbusken bære nødder. Lad køer få at give mælk. De har hver deres problem. Jeg har midt i mig selv. Jeg går ind i mig selv, og der bliver jeg. Verden kommer ikke mig ved. Og så gik sneglen ind i sit hus og kiggede det til. Det er så sørgeligt, sagde rosentræet. Jeg kan med bedste vilje ikke krybe ind. Jeg må altid springe ud. Springe ud i roser. Bladene falder af. De flyv hen i vinden. Dog en af roserne så jeg blive lagt i husmorens salmebog. En af mine roser fik plads ved en ung, dejlig piges bryst. Og en blev kysset af en barnemund i lusalig glæde. Det gjorde mig så vel. Det var en sand velsignelse. Det er min erindring. Mit liv. Og rosentræet blomstrede i uskyldighed, og sneglen dvaskede i sit hus. Verden kom ikke ham ved.
og åringer gik. Sneglen var jord i jorden. Rosentræet var jord i jorden. Også erindringsrosen i salmebogen var vejret hen. Men i haven blomstrede nye rosenhækker. I haven vokste nye snegle. De kryb ind i deres hus. Spyttede. Verden kom ikke dem ved. Skal vi læse historien om forfra igen? Den bliver ikke anderledes.